er noget vigtigt at snakke om. Når man gerne vil med på teamet, når man gerne vil være min klient og arbejde sammen med mig omkring vægttab eller at bygge muskelmasse, eller komme ned i fedtprocent og bygge muskelmasse samtidig, så en af de ting, jeg spørger ind til, det er, hvad er din største frustration? Altså, hvad er din største udfordring til, at du kan opnå dine mål? Hvad er det, der holder dig tilbage? Og den ting, som folk de siger 9 ud af 10 gange, allerflest gange, det er, jeg har ikke noget motivation. En af de ting, som folk spørger mig allermest om, det er, hvor får jeg motivationen fra? Hvad gør jeg, når jeg kan nå motivation? Ej, det her spørgsmål, motivation, jeg er ved at være mega træt af det. Jeg forstår godt, at det er et problem, men jeg tror, problemet findes i folks opfattelse af det. De tror, at motivation, det er sådan noget, stjernestøv, der kommer ned fra himlen, og så en eller anden dag, man sidder i sofaen og ser Game of Thrones, eller et eller andet, så kommer det ned i hovedet, og så er man bare sådan, jeg får bare lyst til at træne og spise broccoli resten af dagen, og hvor er det fedt og dejligt, og så vil man bare gøre det. Sådan foregår det altså ikke. Der er tre ting, der sker for folk, der gerne vil tage sig, der har succes med de her forløb, som vi kører sammen med mig. Det er nummer et, de har disciplinen selv. Hvad enten disciplinen er at tage skridtet og hive fat i mig, disciplinen det er at følge den plan, jeg giver dem de første par uger, så er det der, det starter. Det er der, det hele starter. Der er ikke nogen, der har givet mig et skulderklap, eller en hemmelig drik, eller en særlig pille, eller noget som helst. Det findes ikke. Disciplinen skal komme indenfra, allerførst og fremmest. Det kan være, at det kommer fra, at man er så røvtræt af at være overvægtig, eller at være ked af det med sin krop, eller man bare gerne vil have mere ud af den tid, man bruger i centret. Men det er det, der fordrer disciplinen. Så nummer to, det er resultaterne. Efter du har fulgt mine planer i 2-3 uger, eller hvilken som helst plan, så begynder resultaterne at komme, så du kan se det i spejlet, du kan se det på badevægten, du kan mærke det på det tøj, du har på, og det overskud, du har, og du begynder at have mere glæde og mere udstråling og bedre selvtillid. Det er altså resultaterne kommer nummer to, og så, når det sker, når du oplever det, så kommer motivationen. Og når motivationen kommer, så bygger det momentum, og så kører du videre og videre og videre, og det er der først, det kommer. Men du skal æde dig igennem den start der. Hvis ikke du kan æde dig igennem starten og køre igennem de dage, hvor det er hårdt og hvor det er surt, hvis du kun træner de dage, hvor du har allermest lyst og hvor du synes, det er sjovt, så kommer du aldrig hen til der, hvor der er motivation. Jeg har næsten motivation hver eneste dag. Jeg plejer at sige, at de dage, hvor jeg ikke er motiveret, så tager jeg ikke op at træne, fordi så er der ingen grund til det. Men næsten hver dag har jeg bare lyst til det, fordi jeg synes, det er noget, der er fedt. Og det er det sidste råd, jeg vil give jer. Du kan komme i form på rigtig mange måder. Du kan gøre det ved at cykle på mountainbike, du kan gøre det ved at svømme i svømmehallen, du kan gøre det ved at klatre, du kan gøre det ved at gå ture med din bedste veninde. Der er så mange forskellige måder at gøre det på, så hvorfor ikke bare vælge den måde, som du synes er sjovest? Fordi så kommer resultaterne, så har du bedre chance for at gøre det på de dage, hvor du gider, og så kommer motivationen også til sidst. Så det er altså mine tips. Først og fremmest finde ud af, hvad du synes er sjovt, og en måde, som du kan komme i form på, som du synes er fed. Og så nummer to, tag og æd disciplinen der i starten, det skal til, før de gode ting kommer til sidst. Sådan er det med alt andet i verden. Du skal arbejde for, at du får løn. Du skal knokle dig igennem nogle ting, før du består din eksamen og har sommerferie. Eller du skal måske ud på en akavet date, før du scorer din drømmepige. Hvad end det måtte være. Der er altid lidt arbejde, der skal gøres, før man kommer til alt det søde. Og det er ikke anderledes med det her. Så brug det her råd, venner. Det er noget, som har hjulpet rigtig mange. Og det er noget, som desværre også mange misforstår. Så tag en ven i kommentarfeltet, som kan bruge det her til noget også. Og så ud, og så arbejde på det, du gerne vil opnå.